Velkommen til Vlogmarts dag 11. Det er absolut ikke discgolfvejr i dag, medmindre man hedder Frederik Orang. Så er det godt, at man kan få lov til at køre Bauhaus og købe noget træ til at få lavet flere backtags. Og et eller andet sted om bagved, der ligger der også noget træ, som skal bruges til E-Orden Discgolfklubs nye vandretrofæ. Spændende bare. Nu skal jeg lige op og tømme postkassen ude på E-Orden, nu jeg alligevel var i Hillerød. Jeg så, der var nogen, der postede på Lost & Found-gruppen i går, at de har smidt nogle disks ud i mosen igen, og jeg havde egentlig tænkt, altså de ligger et sted, hvor de er relativt nemme at komme til, desværre, fordi der er nogen, der er begyndt at bare gå ud og samle disks op herude, hvilket vi selvfølgelig synes er brændt ærgerligt. Men jeg kan så ikke gå herude hver anden dag. Vi håber selvfølgelig, at tingene bliver afleveret i postkassen. Nu tømmer jeg i hvert fald postkassen, så er der ikke nogen andre, der tømmer den. Backpack! Oh yeah! Og hvordan det her det kommer til at se ud, det får du at se, hvis du skal med til EDGK's klubmesterskab 10. april. Nu står den på discgolf på TV'et, og så ses vi i morgen.